Det har i visse kredse vagt interesse og forargelse, at professionelle fodboldspillere på deres trøje skal reklamere for blandt andet vin og spiritus. Her er det Karl fra Jyske Tidende, der har skrevet om dette nye fænomen i dansk sportsliv. Den gang jeg fik det held at blive professionel, så var det, at jeg gik og sagde stille til mig selv. Nu kan du tjene mønt, og når jeg får begyndt, så skal min fodboldtrøje hurtigt få den rette pynt. Jeg kan stole på, at jeg bliver så flot og fin, når jeg skal reklamere for øl og brændende vin. Det siger da sig selv, jeg bliver spirituel. Hurra, hurra, hurra. På trøjen står drik rom, det synes man ikke om. Men hvad skal klubben gøre, når dens kasse den er tom? På ryggen står der skål, og når jeg laver mål, så jubler folk og siger, jeg skal have den gyldne nål. På mine fodboldbukser, der står, tag dig en dram. Når ikke selv jeg gør det, så det er da ingen skam. Jeg siger blot, hvad skidt, min klub den får profit. Hurra, hurra, hurra. For klubben og vort land, vi kæmper alle mand. Og hvis vi kæmper, så vi vinder, tager vi os en vand. På vores trøjer står, at man skal tage en tår af øl og spiritus og alt det kraftige, der slår. Det rager os en vej op, og så der bliver sagt, at sporten den går fremad, det er reklamens magt. Vi selv har kun den tørst, at klubben den bliver størst. Hurra, hurra, hurra.